drenge. 2 gange 2 kasser. Hvad sker der lige for det? Ja, det er jo ikke overraskende, jeg scorer, men det er overraskende, Yusuf han scorer. Så vi var mange i omklædningsrummet, der var lidt i chok over, at han lige fik scoret 2 af os. Den skal du lige have lov til at svare på, Yusuf. Men jeg forstår ikke, hvorfor han skal sige sådan noget ærligt. Jeg er vant til at score, men 2, det har han ret i, det er jeg ikke vant til. Men bare vent og se nu. Lad os se, om det ikke fortsætter. Hvem scorede det bedste mål? Ja, det må være ærligt at sige. Det var Kusks første mål. Det var rigtig flot. Hans andet mål var totalt heldigt. Men hvis jeg ikke har lavet det, jeg lavede på kanten, så har han ikke scoret. Jamen, hvad er det, der sker i situationen omkring målet? Det første, ja, det taler vist lidt for sig selv. Ja, altså, ja, det første er jo, ja, bolden falder ned, og så prøver jeg egentlig bare, og så ligger den jo helt perfekt. Så man må sige, at det andet mål er selvfølgelig lidt heldigt for mit vedkommende, men igen, altså, det er jo bare et tegn på, at tingene går holdet sig og min vej for øjeblikket, så på den måde, så er det selvfølgelig rigtig dejligt, og det er også, ja, rigtig, rigtig fedt at se Yusuf få sparket 2 ind. Jeg er selvfølgelig rigtig glad på hans vej. Og et på og omkring din mål? Ja, min var ikke heldig, nogen af dem. Det første, det er godt at forarbejde for Federico. Jeg starter selv presset, og deres højre bak tror, den er ude, men så råber den og spiller Federico, og så prøver han at lave noget lækkerier, men det lykkedes ikke, og så ser han mig, og så hamrer jeg bare til den. Og det andet mål, der er fremragende lavet af Nicolai Jørgensen, store gados til hans teknik. Så det var rigtig flot at sige, så jeg kunne godt høre, at Ludvig kom i baggrunden og godt ville have den, men jeg skal score, det skal han ikke. Udover de her 4 mål, hvad er det så, der gør den store forskel i dag på jer og Randers? Jamen altså, jeg føler egentlig, at i pausen, det er ikke fordi, vi spiller meget bedre end Randers, men vi er bare meget mere effektive for øjeblikket, og vi har jo nærmest ikke mere end 2 chancer i første halvleg, så på den måde, så må man sige, at det var i hvert fald effektiviteten til forskel på de 2 hold. Rent personligt er I jo begge to inde i en periode, hvor det kører rigtig godt for jer. I får masser af spilletid, og så er I også begyndt at score en del mål. Hvad er det, der er begyndt at gå op i en højere enhed for jer? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, at når det går så godt for holdet, og så er det bare nemmere for os offensivspillere også, og som Kusk også sagde, når ja, det går op i vores højere enhed, og ja, vi har alt på vores side, så det er fantastisk at spille for tiden. Ja, altså det er jo lidt det samme, at man må sige, at som hold, der har vi ligesom fået fundet vores spil, og de der indbyrdes relationer, man må sige, at når Yusuf har bolden, så ved han, at jeg løber dybt og omvendt. Altså, og man må sige, at jamen, når angriberne har det, så begynder de også at lære hinanden endnu mere at kende. Federico begynder at komme endnu mere ind i spillet. Så man må sige, at jamen, vores spil begynder at sætte sig, og nu er det bare med at fortsætte. Det vil jeg godt indtil videre. Og ikke helt uvæsentligt, så hvis vi kigger på stillingen, jamen, så ligger vi nummer 1 nu. Hvad betyder det? Jamen, altså, selvfølgelig er det fint at ligge nummer 1 nu, men det vigtigste for os er at kunne se, at vores spil, det flasker sig rigtig godt, og et eller andet sted, så har vi selvfølgelig lagt mærke til, at Midtjylland de tabte i går, men vi har egentlig gjort det, at vi har fokuseret på vores eget spil mest, og det har man også kunne se i dag, at jamen, vi fokuserer ikke så meget på de andre hold. Vi ved, at hvis vi får vores spil til at fungere resten af sæsonen, så skal vi nok også vinde, så det er egentlig mest op til os selv at få styr på det. Og så går der ikke mere end en uge, så skal vi på den igen. Brøndby venter. Hvilke forberedelser er det, I skal i gang med nu, før den kamp? Selvfølgelig er det en speciel kamp for fansen og for klubben. Og vi skal bare gøre, som vi altid har gjort. Og ja, nu har vi noget, vi skal revanchere sidst. Vi var derovre og tabte, og vi går ikke derover for at tabe igen. Du har prøvet det en del gange, Jus. Det bliver dit andet derby. Hvad er det for nogle kampe, de her kampe mod Brøndby? Nej, de har jo sit helt eget liv. Altså, det kan godt være, at jeg ved ikke, om Brøndby de er lidt mere tændt i de der kampe der. Det kan i hvert fald godt virke sådan. Sådan virkede i hvert fald for mig sidst. Altså, selvom vi måske på papiret er at et bedre hold end Brøndby, så ved man bare, at de der derby, der kan alting ske, fordi at der er så meget nerve, og der er så meget fart på i nærkampene. Så på den måde, så ved vi, at vi skal være ja, utrolig klar. Og på Brøndby Stadion, der kan ske alverdens ting. Så på den måde, så bliver det selvfølgelig en kamp i kampen, hvis man kan sige det på den måde. Så vi ved, at vi skal være klar lige fra start. Kampen sparkes i gang af Unibet.